Hej og velkommen til mit lille ydmyge teknik-laboratorium, hvor vi i dag skal undersøge et trivialiseret lig, som jeg tror, jeg har fra Dave Weigel. Jeg kan ikke helt huske sammenhængen, men det er et, som jeg har, tror jeg har hørt ham spille en gang for mange år siden, og så har det sat sig fast i mig. Og er et super fedt lig, fordi det er super nemt at spille. Det er et af de der ligs, man kan bruge, når det er, man har nogle af de der aftener, hvor man ikke synes, at man har så meget selvtillid, fordi det kører ikke rigtigt, og ikke rigtig tør så meget. Så kan man altid bruge den her type ligs her, fordi at det der, hvis man har det sådan inde i kroppen, så er det relativt nemt. Og det kan bruges i mange forskellige sammenhænge også. Og så synes jeg også, det lyder mega fedt. Jeg spiller lige ligget i den mest enkle form. Og det lyder på mit 5-piece-sæt, sådan her. Og som du kan høre, så er det super enkelt. Og det er egentlig det. Hvis man bryder ligget ned, så siger det sådan her. Super langsomt. Først på mit sæt her, det kan orkestreres på 1000 forskellige måder, men først en accent på første tam, efterfulgt af 2 ghost notes på lille trummen, trivialiserede ghost notes, som er, ja, ghost notes er slag, som antydes, men ikke har nogen krop, så det er sådan noget i den her stil. Efterfulgt af 2 stortrumslag, efterfulgt af næste tam, lille tromme med accent. Sådan. Efterfulgt af 2 stortrumslag og et gulvtrumslag, alle sammen med accent. De eneste slag i det her lig, der egentlig ikke skal have nogen på hatten, det er lille tromslagene i starten, de 2 ghostede. Det, der er med det her lig, det er, at du kan også flytte det rundt i takten, så det ikke kun kommer på et. Som spillet i det her tilfælde. Eller 3, eller hvor det nu er, man sætter det, fordi det fylder 2 fjerdedele. Så man kan spille nøjagtigt det samme rundt omkring på sættet, rundt omkring i takten, som for eksempel det her. Det jeg så gør her nu, og det tror jeg egentlig er gammel vane, det er, at hvis jeg har nogle slag, mellemslag, så fylder jeg dem ud med en trivialiseret ghost notes. Og har man det på plads, så kan man lave rigtig mange fede ting ud af det. Så det var egentlig det. Super enkelt lig, som kan bruges i rigtig, rigtig mange sammenhænge. Håber, det er noget, du kan bruge til noget. Ja, vi ses.